Hej, mit navn er Christoffer, og i dag er vi stået på Amager, hvor at jeg skal spille noget, der hedder softball. Jeg har fået at vide, at det minder lidt om baseball. Om lidt kommer der en, der hedder Kenneth, right? Om lidt kommer der en, der skal træne mig i, hvordan man gør. Så skal jeg prøve selv at skyde og spille. Så ja, det bliver sjovt, og jeg håber, I vil se med. Hej. Hej, Christoffer. Hej, Christoffer. Ja. Jeg har aldrig prøvet softball før. Aldrig. Måske jeg har prøvet rundbold. Danmark. Det her, det er jo faktisk en tanktop-skjorte og et par fancy bukser. Jamen cool, så skal I gå ud, så jeg kan skifte. Hvis det er okay med dig, så vil jeg gerne køre dig på engelsk, fordi engelsk er min naturlige sprog. Let's do that. So the basics is really going to be catching and throwing. I go one foot, and then the other foot, and I have my hands up, and then I throw. That wasn't too bad. Sværere, end jeg lige havde troet, men jeg er også fantastisk dårlig til at kaste. So you pull and throw. Perfect. Fuck. Ah. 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 The next part of softball is the hitting. For me, I like to have this elbow up and my bat up. Keep that elbow. That's perfect. Yep. Are you clear? Yeah. Ah. Ah. It's not working. All you got to focus on hitting this black line here. Okay. Whoa, that's a good hit. It feels really good, actually. Nu skal vi prøve at spille en kamp. Jeg er helt nervøs, fordi jeg er så dårlig. Det er sygt fint. Det er ikke meningen, jeg skal join derovre. Så jeg bliver bare lidt her. Men imens, så kan jeg jo lige fortælle, hvad jeg lærer. Når man skal kaste, man står, holder på sine hænder med bolden. Man tager et skridt her, tager, hvad det hedder, handsken ud. Og så svinger man fremad. Ja, okay. Står du bare der og griner, hold da kæft. Jeg er da pissegod. Jeg glæder mig til at se, hvordan de bliver overrasket over, hvor god jeg er. Jeg ved ikke, om man løber ind i folk. Nej. This is Chris. He's our honorary member for the day. Nej! Nu har jeg den. Næsten. Er vi i gang nu? Jeg forstår ikke spillet. Det er helt stresset, der spillet. Jeg forstår ikke. Så man må kun løbe, når man ved, om den er grebet eller ej. So now it's my turn to do the hitting. Yep. The hitting. Min opfattelse er, at vi fører. Jeg ved ikke, om jeg har kostet holdet point. Oh! Okay. Skal man have battet med? Forvirrende spil. Det er så ærligt. Jeg lavede point, jeg så det. Ja, det gør han. Point lige der. Har jeg talent til at blive optaget på holdet? Selvfølgelig, det er plads til alle. Jeg kan mærke, det bliver et fedt billede der. Så er vi færdige. Der var i hvert fald nogen, der forsøgte at lære mig, hvordan man spiller softball. Jeg ved ikke, om jeg lærte det. Men det var rigtig sjovt at prøve, og det var fedt at spille med drengene. Og så er der ikke så meget mere at sige end tusind tak, fordi I så med. Husk at like og subscribe, kommenter og send det til din mor, send det til din far. Og så ses vi bare i næste video.